Rønne har rødder, fra hun som 20-årig fik sin første politiske post i Viborg Amtsråd, og i 2003 kom i Folketinget fra Skivekredsen. Vil det jo udlæde almindelige mennesker, når I får almindelige spørgsmål og almindelige rønne? Og i 2003 kom i Folketinget fra Skivekredsen. Ja, så er det. Ja, det er efter nogle år uden markante godsfællesskaber, blev hun i 2007 politisk ordfører og 2 år efter beskæftigelsesminister. Jeg kan bare sige, at en arbejdsløs er en arbejdsløs meget. Men det var på posten som udlændingeminister, nu for alle år siden skal skærpes på byggeplads. Og nu er det blevet blot, og det tror man, at hun er. Men i sagen om adskillelse af unge asylpar og pigen var mindreårige, blev det ikke bare blot. Det førte til en bedre oprør i Venstre og en rigsretssag, som i december blev sørget for til at fratræde Venstres posten. Vi kan ikke bare trække på skuldrene og tro, at det går ikke. Når så er nogle andre der, det regnes, så er vi nødt til at få det udbevist, og det er der en andre værktøj til. Spørgsmålet er, hvordan hun smækkede ved dørene i Venstres Venstre. Der er selvfølgelig mange, der er nødt til at være det er slet ikke en tvivl om. Inger Støjberg, er det dig eller er det Venstre, der er forandret? Altså, jeg synes, Venstre forandrer sig i den her tid med en hast, som jeg altså ikke kan følge med til. Og det er selvfølgelig også en forsæt til, at jeg i dag har været at sige, at det var det. Det er enormt tungt. Og når det er sagt, så vil jeg også sige, at det er Christiansborg Venstre, der ændrer sig. Hvis man bare kunne være sig ud af Christiansborg Venstre og så blive i det der venstre kerneland, så havde jeg gjort det, men det kan man bare ikke. Men hvad er det i virkeligheden for en forandring, du taler om, og en forandring, som altså skulle være fundet sted i Christiansborg Venstre, som du kalder det? Altså hvis vi tager på udlændingeområdet, som du jo ofte tager markant talsmand for, der kom Venstre med et relativt, i hvert fald en følgelig, stramt forslag bare i går. Er det ikke godt nok? Jo, og det er jo et forslag, som ingen der kan have noget som helst imod. Og selv Karl Venstre var ude og bakke op om en stor del af det oplæg. Så det er jo bare et eksempel på, at det er der jo noget, ikke nogen noget imod. Men jo også et eksempel på, at man ikke griber fat om nældens rod. Altså, jeg synes jo, også at man skal diskutere konvention, og jeg synes jo også, at man skal sige, at en fin professor er ikke en statsforskning. Og sådan er der jo en række eksempler. Og det er jo det, jeg synes er problemet til udlændingeområdet, men der er også meget andet, som jeg synes er... Men I har stået med at bare sådan, så jeg forstår...